En læsegruppe, det er en, et, lille hold, et lille hold på det lille hold. Så finder man måske sammen to, tre mand. Og så læser man bare sammen hele tiden. Det er lidt forskelligt, hvordan man gør det. I vores læsegruppe, der mødes vi klokken 8, kvart over 8 hver morgen. Og så sidder vi bare og nørder med øh, medicin og anatomi. Det er ligesom, det er bare to, øh, to, venner, der sidder og snakker. Vi kunne lige så godt have drukket vin på samme tid. Så det er ligesom, at man bare sidder og hygger og snakker om det, man er interesseret i.